Hej til alle mine følgere derude. I dag har jeg fundet ud af, at det skal handle om noget andet end outer beauty, nemlig værtindegaver og inner beauty. Det der sker, det er, at min chokolade den er blevet helt smeltet af solen, uden jeg har opdaget det. Så jeg kommer simpelthen ind til en chokoladeplade, der er flydende. Så tænker jeg hurtigt, går ud i køleskabet og henter mine dadler. Det er de her friske dadler fra Iran. Og jeg tager sådan en enkelt dadel af gangen og ligesom dypper i den smeltede chokolade. Og vupti, så har jeg lige nøjagtigt 3 stykker konfekt. Det kan man så vælge at pakke ind i det papir, det allerede ligger i. Simpelthen lave det til en lille pose der. Og så sætte et flot stykke bånd om, og så har du en værtindegave til din næste tur hos veninden. Held og lykke med projektet. Det er så simpelt. Hej!